Her på VGE, der har vi tre linjer. Den første linje, det er musiklinjen. Og så har vi kunst. This is international. Big Mega Radio Smash. Og så har vi teaterlinjen. Ja, kunst er hjemme, og sådan er det fra nu af. Den tøs trænger klar til modbehandling. Yeah! På musiklinjen, der har vi caféafter, og så har vi en årlig forårskoncert. På teaterlinjen holder vi hvert år en kæmpe musical. Udover linjerne, så har vi også en masse valgfag. Vi har kor, vi har showdance, vi har keramik, vi har spansk, vi har kinesisk, vi har latin og en masse andre. Her på skolen får vi rigtig gode med. Og så er der nogle rigtig søde køkkendamer. Vi har Og så må man også gerne få cykelhjælp. Alle lærerne på skolen er fantastiske. Og det er specielt kontakthåndslærerne, som vi er rigtig glade for. De er vores reservemødre og brødre. Men et fællesskabet er det bedste. Thank you.